Hvor hyggeligt. Ja. Fordi det er jo lidt sjovt, for jeg skulle faktisk til at gå det lidt igennem nu her til nu. Fordi planen er, så der kommer en rød løber, og der vil være lys, fakler, og så vil der stå et par dansere. Så skal der nok også stå en danser her, for ligesom at lave den der, for vi skal derind. Så vil de 8 dansere, de vil samles heroppe på scenen. Så det er ligesom det, der åbner ballet, ikke? Det er danseshowet. Og når det danseshow er overstået, så tænker jeg, at du kan få mikrofonen, og så vil der rulle en skærm ned, hvor der skal ske der noget på den skærm der. Ja. Og så spiser jeg, drikker og hygger jeg, og så går aftenen, ikke? Med hvad der nu skal ske. Jeg skal lige finde ud af, om når de kendte kommer. Jamen, de skal jo helst være en surprise backstage. De skal jo ikke derind, og de skal heller ikke ind den vej. Det bliver med jakker om bagved. Nå, men jeg finder bare et bord, der er hyggeligt derinde, tænker jeg. Og så hvis du lige kunne, fordi så Chief 1 kommer om 7 minutter. Chief er her.